Generationsbroen handler om meningsfulde samtaler med et menneske fra en anden generation. Mit navn er William Thiel, og jeg har været i en periode i mit liv, hvor jeg var ret optaget af mig selv og ret ensom. Det er gået op for mig, hvor meget en god dialog kan betyde, især når begge generationer har en passion for det samme emne. Dagens gæst er Thomas Rix. Thomas han har arbejdet som coach, public speaker og har arbejdet rigtig meget med selvudvikling. I dag skal vi tale om maskulinitet, og det skal vi, fordi vi er begge to mænd. Men hvad er maskulinitet egentlig? Thomas har nogle meget klare holdninger omkring maskulinitet, som jeg synes er interessante at udforske. Velkommen til Generationsbroen. Hej Thomas. Hej, William. Har du det godt? Ja, nu har jeg fået kaffe. Du har fået kaffe? Det hjalp. Man skulle lige have en kaffe, inden man starter. Ja. Vi skal snakke om, det at være maskulin. Maskulinitet, og hvad er det? Jeg har faktisk været lidt nervøs til at starte med. Nok bare fordi, at der er så mange holdninger derude, og fra ens familie og ens venner og alt muligt, omkring hvad er hvad. Så man skal jo også på en eller anden måde finde ud af i den her episode, om man kan blive klogere på sådan et fællespunkt eller et eller andet. Wow, interessant. Så alene det, at vi skal tale om maskulinitet, det er med til at skabe noget nervøsitet. Det er interessant. Ja, det er det. Det har du ret i. Jeg vil faktisk gerne starte med at høre omkring din interesse for det her emne, maskulinitet. Hvor kommer den fra? Jeg tror faktisk, det er lidt tilfældigt, at jeg begyndte at se, at rigtig mange mænd faktisk struggler. Okay. Der er mange mænd, der har det svært. Det kan godt være, at du spørger dem direkte, så det går meget godt. Jo, det er fint. Mænd er ikke så gode til sådan noget. Jeg har det fint. Ja, jeg har det fint. Ja, det går meget godt, det klassik, ikke? Sandheden og statistikkerne lyver desværre ikke. Og der er 3 gange så mange mænd som kvinder, der begår selvmord, der er ensomme, der tager drugs, der bliver anholdt. Der får anholdt, der havner i fængsel. Der er mange flere, der er mange flere mænd end kvinder, som tager antidepressive mediciner, og så videre, og så videre, og så videre. Der har været sådan en tendens til at fokusere i den her tid, vi har været igennem. Så fokuserer man på de der mænd, der klarer sig rigtig, rigtig godt. Og der kan man måske tale om, der er en overrepræsentation af dem i de øverste lag. På ledelsesgangen, på bestyrelseslagene, på de succesfulde iværksættere. Og så kan man komme med en vis berettigelse og sige, det skal der gøres noget ved, vi skal have flere kvinder heroppe. Det er fuldstændig rigtigt, men man glemmer nogle gange i den her proces også at tale om de rigtig mange mænd, der er på de nederste lag. Ja. Der er rigtig, rigtig mange mænd, der har det svært. Og selv blandt helt almindelige mænd, som har det godt og klarer sig fint, og hele vejen op igennem fødekæden, der er mange mænd, der har det svært. Så har det noget at gøre med også, at det har skabt en stor interesse for dig, også bare at dyrke det maskuline, fordi du har set andre mænd have det svært? Det er et godt spørgsmål. Altså at struggle, simpelthen. Jeg kan jo i hvert fald se, at mange mænd havde det svært, og at der i mange mænd også var et uforløst potentiale. Rigtig meget af den måde selvudvikling har været udbudt, ikke bare i Danmark, men sådan globalt. Det har været meget sådan skåret efter kvinders behov. I form af? Og psykologi. Tilgangen til, hvis man har det mentalt svært, eller psykoterapi-tilgangen. Det er meget samtalebåret, og det fungerer rigtig, rigtig godt for kvinder, og det er ikke fordi samtalen og den terapeutiske tilgang til det ikke også fungerer for mænd. Det, der bare er vigtigt at forstå med mænd, det er, det kan ikke stå alene. Mænd skal have noget handling, de skal have en følelse af udvikling, de skal have en følelse af, at de vokser. Det er faktisk den bedste måde for mænd at blive bedre til at vokse sig ud af depression, til at vokse sig ud af lav selvværd, til at vokse sig ud af middelmådighed, eller at stå fast, eller selvsabotage, eller hvad det nu er, de går og struggler med traumer. Det er meget ofte ikke bare sådan en ruminering, som, altså, prøv at høre, du kan tale herfra og til, altså problemet er, jo mere du taler om problem, jo mere fokuserer du problemet, jo mere kommer problemet til at fylde nogle gange. Ja. Mænd kan godt
bruge samtaleterapien og det her med at tale om ting til noget, men de har også behov for at flytte sig, at der sker noget, at de gør noget, at de arbejder med det, at de sætter sig nogle mål, at de får nogle redskaber, der sker noget. Og det fandt jeg ud af, at jeg gerne ville gøre noget ved. Og så mødte jeg min partner, Troels Overgaard, som kigger, vi mødtes helt tilfældigt til et spirituelt arrangement hos mig, hvor vi sad i isbad og kiggede hinanden i øjnene i 2 minutter. Og så gik vi i sauna og kiggede hinanden i øjnene i et kvarter, og så gik vi i isbad igen og kiggede hinanden i øjnene, og så kom vi ret tæt, og så fandt vi ud af, at vi faktisk ville det samme. Fedt. Troels er dating coach, virkelig, virkelig dygtig, og har arbejdet med det i mange år, så han har en lidt anden vinkel, end jeg har, men hans mål var det samme. Han vil gerne hjælpe mænd til at få det bedre, til at få mere succes i livet, blive gladere. Og en vigtig del af det at have mere succes i livet, uanset om det er mentalt, eller økonomisk, eller karrieremæssigt, selvværd, selvtillid, kommunikativt, hvad det handler også for mange også om at have mere succes med kvinder. Uanset om du er et forhold, og gerne vil forblive det forhold, fordi du er glad for den her kvinde. Du kan ikke tage noget for givet. Hvis ikke du som mand udvikler dig og vokser, og arbejder med dig selv, så kan det jo ikke tage for givet, at du beholder den her kvinde. Og hvis ikke du ved, hvordan du skal agere op mod den her kvinde, og kunne sige fra og sætte grænser og stå ved i din maskulinitet. Vi elsker kvinder. Det er vigtigt at sige. Vores primære mål i Mænds Marsø, det er at gøre grøfterne mellem mænd og kvinder mindre. Ja, altså, fedt. Vi vil allerhelst have mindre ensomhed, mindre enlighed, flere par, mere glæde, mindre grøfter. Jeg tror bare, at vi siger nogle andre ting, end der måske er sådan lidt mainstream kommunikeret derude. Ja. Så vi tror jo på, at polarisering er godt. Ja. Altså, vi tror ikke på, at hele den her ligheds... hvad skal vi sige, dagsorden, der kører nu, den nødvendigvis bidrager til at bringe mændene og kvinderne tættere sammen. Vi tror på, at den rent faktisk øger grøftegravning, hvis vi alle sammen skal være så lige. Det bliver meget, altså, jeg har også en oplevelse af, at det bliver meget sådan, os mod dem-agtigt, i stedet for at tænke mere på det som sådan, altså, mennesker. Altså, vi har nogle maskuline træk, så er der kvinder, der har nogle feminine træk. Altså, er det ikke der, vi er mere henne i, eller hvad? Man kan i hvert fald sige, at der er rigelig forskning, der viser, at polarisering er vigtig. Ja. Altså, kvinder, den feminine energi tiltrækkes af den maskuline omvendt. Så hvis man i samfundet og dagsorden og sociale medier og algoritmer og alt muligt andet forsøger at nedtone det maskuline, måske endda toxificere det, gør det til noget, der skal gemmes lidt af vejen, og noget, der ikke helst må få taletid eller komme til ord, jamen, så kan det godt være, at man ender med nogle frustrerede, forvirrede mænd. Ja. Måske i værste fald med nogle angste mænd, nogle svage mænd. De farligste mænd, det er svage mænd. Det er de farligste, der findes. Det er dem, du ser, der laver school shootings og vold og sådan noget. Det er, fordi de er svage, og så har de behov for at udtrykke sig på en uhensigtsmæssig måde, og de har ikke noget at tabe. Altså, hvis man nedtoner maskuliniteten og forsøger at ændre den, så går polariseringen af. Ja. Og så tror jeg, og det er jo også noget af det, vi får bekræftet, Troels og jeg, når vi taler, men vi har utrolig mange kvinder i vores netværk, som følger os, og som i øvrigt kommenterer på det, vi laver, og som mange af dem støtter det arbejde, vi laver, fordi de siger, det er fuldstændig rigtigt, vi vil faktisk gerne have en stærk mand. Mm. Og det skal bare forstås, at være en stærk mand. Vi er jo ikke tilbage til 1950'erne, hvor kvinden fik et par flade, og børnene fik med livrammen. Det er jo ikke der, vi er, men vi er jo tilbage til den her mand, som rent faktisk tør at have modet til at sige sin mening og sine holdninger, og tage initiativet, sætte retningen, sige nok er nok, sætte foden ned, sætte grænser. Det kan mange kvinder faktisk godt indordne sig i at trives i. Eller bare godt kunne lide det. Og faktisk godt kan lide det. Fordi... Eller tænder på, at en mand har noget ansvar og noget styrke eller et eller andet. Altså, fordi jeg vil rigtig gerne, inden vi snakker videre, høre nok, altså primært din definition af det. Ja. Hvis du skulle definere, hvad maskulinitet var for dig. Ja. Jo, maskulinitet er blandt andet nogle af de traditionelle definitioner også. Det er sådan noget som styrke, det er handlekraft, det er skaberkraft, det er vision og retning, det er troen på noget større, det er evnen til at skabe rammer og tryghed og sørge for at tage ansvar.
Helt klart. Ja. Helt traditionelle maskuline værdier. Ja. Jeg vil så sige, og det er også noget af det, vi arbejder på at skabe, eller genskabe i de mænd, som følger os på vores mentorprogrammer eller vores online-forløb. Helt klart. Vi kan dog godt lide så at spice det lidt op, og måske sige, men vi skal også lige huske, at vi er i 2024. Ja. Så vi må godt lige også arbejde lidt med nogle af de lidt blødere aspekter. Fedt. Så som sårbarhed, og det at ture at have lysten og mod til at tale om følelser, og det, der er svært, fordi det har mænd gud død med, det skal man vide. Kæft, de er dårlige til det, ikke? Og det viser statistikkerne også. Det er derfor, jeg starter. Du kan spørge 100 mænd og 100 kvinder. Er der nogen af hvis du står sådan en jeg gjorde det engang, okay. Hvem er deprimeret her? Så vil der være flere kvinder, der rækker hånden op. Men det er jo bare ikke sandheden. Nej. Men mændene, de er ikke så glade for at vise sårbarhed. Mænd trives pisse dårligt i den her offerrolle. Det gør de. De er ikke gode til det. De bryder sig ikke om at være svage. De vil helst ikke fremstå svage. Det er jo et stort problem, fordi så går man og skjuler sig bag en eller anden maske. Og så gør man bare problemet større. Jamen, det er rigtigt. Altså, jeg var personligt, kan jeg kort fortælle, for 3 år siden var jeg et sted, hvor jeg ikke var særlig in touch med mig selv. Mange stoffer jeg tog og sådan noget. Cool. Da jeg så kom ud af det, begyndte jeg så også at dyrke mig selv meget på alle måder. Altså om det er meditation, om det er fitness, om det er se Tony Robbins. Altså det er at lære alle mulige forskellige aspekter af mænd og mig selv, og hvem er jeg. Så sad jeg bare og tænkte over det der med, hvor vigtigt det er, at man har en form for rollemodel. Ja. Altså i hvert fald en eller anden, man ser op til. Det og det nævnte du også før, det der med, at altså, man ser en forskel, hvis man ikke har en faderlig figur, eller i hvert fald bare har en rollemodel inden for det maskuline. Og der har min personligt selv været min far. Har det også været sådan med dig? Ja, jeg vil sige, jeg havde en god rollemodel med min far på mange områder. Så han var ligesom sådan, ham så du meget op til? Jeg så, på mange områder så jeg meget op til ham. På nogle områder, sådan her, når man selv er blevet 55, og har nogle børn selv, og så videre, og har en bonusbarn nu også, fordi jeg har fået en skøn kæreste selv, det skete også for mig, ikke? Ja. Siden vi startede med en smartspil, har jeg også fået en kæreste, ikke? Ja, det sker ikke. Men så kan jeg jo også godt se, at min far var jo ikke et perfekt menneske. Nej. Ligesom jeg heller ikke er, ligesom der ingen af os der er. Min far var meget, meget glad for venner og selskaber og mennesker. Okay. Og det betød, at altså, vi har 24 timer i døgnet, hvem bruger dem på? Ja, hvis du bruger den på arbejde og på selskaber og venner, jamen så er der mindre tid til at bruge på dine børn. Ja, bare på andre sunde ting. Ja. Og det tror jeg, som mange andre har været påvirket af. Det er jo en sådan forholdsvis universel sandhed, at selvværd skabes igennem vores opvækst. Mm. Og i særdeleshed de første 7-8-10 år, hvor vores personlighed for alvor formes. Der skal man virkelig være opmærksom på, hvordan man agerer over for sine børn. Og den bedste måde at skabe selvværd i dit barn, det er ved at vise dem, at de er din tid værd. At de er din tid værd? Ja. Så mange forældre går rundt og bruger begrebet, skal vi have noget kvalitetstid? Ikke? Jo, det har jeg hørt før. Og det er jo også fint nok. Men hvad der faktisk er meget vigtigt, det er kvantitetstid. Kvantitetstid? Ja, kvantitet, altså. Det skulle du lige uddybe. Omfanget af tid. Nå, okay, ja. Og den rammer jo lidt, den kan godt gøre lidt ondt på mange forældre, fordi det ved vi godt, der rammer du lige ind i en af vores dårlige samvittigheder, ikke? Jo. Fordi bruger vi nok tid på vores børn, og vi skal heller ikke være perfekte, vi skal forstå. Men det er klart, jo mere tid, ikke det er klart, men rigtig meget forskning viser, at jo mere tid du bruger på dine børn, selvfølgelig fornuftig tid, hensigtsmæssig tid, jo stærkere vil deres selvværd blive. Fordi du i din ageren, ikke? Gør, hvad du siger, sig, hvad du gør, fordi du i din ageren viser dine børn, at du kan lide at være sammen med dem. At de er din tid værd. Det bygger deres selvværd op. Og kunne du mærke det med din far? Nå, jeg tror, jeg kunne mærke, specielt senere hen, da jeg begyndte at arbejde meget målrettet med min egen selvudvikling og forstå mig selv bedre, der kunne jeg måske godt se, at og min far var på ingen måde dårlig her, det var slet ikke, men
Nej. Så prøv at høre. Alle er gode, men alle har sin opvækst, og han har skabt trygge rammer og gode ferier, og du ved, på ingen måde, der har aldrig været noget, hverken stoffer eller alkohol eller vold i hjemmet, eller noget som helst i slægt. Men så vi er nede i de små detaljer. Totalt detaljer. Ja. Men det er klart, at jeg havde en fin og meget maskulin far. Han var kvindernes mand. Han var meget eftertragtet af kvinder. Og det tror jeg har påvirket mig lidt til måske at spejle mig lidt i det. Ja. Og det tror jeg også har påvirket mig sent i livet. Jeg var gift, og så da jeg blev skilt, så tror jeg havde sådan en periode, hvor jeg skulle ud og bekræftes. Jamen, den fase har alle mænd vel også, ikke? Ja, det tror jeg, de har. Men jeg tror, det kan jeg godt sige her for åben skærm, men jeg tror, jeg havde noget selvværds-issues. Ja. Hvor gammel var du der? Jamen, jeg var fandme midt i 40'erne først, da jeg blev skilt. Okay. Men fordi jeg havde været i så lange forhold. Først var jeg et meget langt forhold med en kvinde, jeg ikke var gift med, og så var jeg 15 år gift. Og så kom jeg faktisk ud som 45 år, og nu skulle jeg til at leve livet. Okay. Altså, det er jo forkert, jeg levede også livet før, men du ved. Jeg ved, hvad du mener. Men så havde jeg ligesom, og det tror jeg, det vil jeg gerne indrømme, det tror noget af det havde med noget selvværds-issue at gøre. Noget af det havde at gøre med, at jeg spejlede mig min far, som var en ladies man. Noget af det har at gøre med, at jeg måske simpelthen bare havde behov, der skulle dækkes. Jeg har simpelthen ikke været med nok kvinder. Ja. Og nu følte jeg, at jeg skulle opleve noget. Nu har jeg så heldigvis fået udlevet alt det der. Samtidig med, at jeg har arbejdet endnu dybere med min selvudvikling de sidste 10 år, specielt det spirituelle del af min selvudvikling. Ikke? Og nu har jeg så fundet en kvinde. Jeg kigger slet ikke på andre. The final one. Ja, det tror jeg faktisk. Måske der er en risiko for, jeg håber ikke, hun lytter med, så tager hun mig for givet. Nej, men altså det er vel samme form for forelskelse, men det er jo, eller hvad? Altså, det er en anden form, fordi det her, det jeg jo også har fundet ud af, det er, at i rigtig meget af den her rejse, der har det handlet om, at jeg skulle finde mig selv. Ja, det er godt sagt. Det er jo ikke fordi min nuværende kæreste, hun på nogen, altså det er jo ikke dronningen af Saba, vel? Altså hun har jo ikke 3 bryster. Eller det har jeg faktisk. Eller andet. Jeg har 3 bryster. Det har jeg faktisk også. Har du det? Ja, jeg har 3. Jeg har 3. Unicorns. Ja, det var faktisk fedt. Ja, det er sjovt. Jeg har aldrig været den anden mand, som også har 3. Så kan vi sidde og snakke om det. Nej, det har jeg. Nå, men okay, det er måske ikke. Ja. Men jeg tror, vi klipper den, ikke? Den er sjov at tage med. Men jeg har fundet en fantastisk skøn kvinde. Du ved. Ja. Meget feminin, meget spirituel. Noget af det, jeg ledte efter. Men grund til, at jeg jo også har lykkes med at falde i en harmonisk tosomhed med hende, det er jo også, fordi jeg selv har udviklet mig. Fordi jeg selv er blevet klar. Ja, men altså, det vigtigste, det er det der med, at altså, du kan ikke være i et forhold med en kvinde, eller med en mand, eller altså, du kan ikke være i et forhold med nogen anden person, hvis du ikke rigtig selv er... Hvis ikke du er klar. Hvis du ikke er klar, og hvem er du, og har du arbejdet med dig selv, ikke? Ja. Jeg tror, det er en del af det. Jeg er blevet klar. Så godt, som man nu kan. Og der er jo altid noget at arbejde på. Præcis. Men okay, det er meget vel, altså læring er en livslang disciplin. Ikke? Ja. Men jeg er blevet klar, punkt 1, og så punkt 2, jeg er blevet meget bedre til at definere, hvad det er for en kvinde, jeg vil have. Og det er også noget, og det vi arbejder rigtig meget med vores mænd, det er altså simpelthen tvinge dem til at blive bevidste og forholde sig til, hvad er det egentlig, du vil have. Og du vil, altså rigtig mange mænd, de ved det ikke. Det kan være, jeg skulle prøve det, hvis jeg må være med på et tidspunkt. Må du det. Hvad hedder det? Altså folk er simpelthen ikke spidse på, hvad det er, de efterspørger, efterlyser. Og det er jo klart, hvis ikke du har en idé om, hvilken retning du skal lede efter, så rammer du ikke målet, ligesom alle andre områder i livet. Så gælder det også med kvinder. Ja. Er det ikke? Det er rigtigt. Og det har så lidt med dig at gøre igen. Og forståelsen af dig selv. Hvem er du? Hvad er det, du har behov for? Hvad er det, du leder efter? Hvad er dine værdier? Hvad er dine holdninger? Hvad er dine styrker? Hvad er det, du fungerer godt i? Hvis ikke du forstår det her, så kan du heller ikke ramme den rigtige kvinde. Så er det altså nålen i høstakken. Jeg er helt enig. Og det er også derfor, jeg lægger meget vægt på, altså nu er jeg 22 år, men jeg er meget obsessed på det der med at finde ud af, hvem jeg er. Og hvad er mine talenter, hvad er jeg god til? Dyrk det, jeg er god til. Ja. I forhold til det med rollemodel, så kan vi jo ikke rigtig komme udenom ligesom den bølge, der er kommet for tiden med toxic masculinity. Okay. Jeg har hørt rigtig meget om det, udforsket det. Jeg ved ikke, om du har udforsket det selv. Jo, jeg har selvfølgelig kigget ind i begrebet.
Det er jo noget, vi får smidt i hovedet. Hvad synes du generelt om toxic masculinity? Hvad synes du, det er for dig? Altså, der er jo sådan en helt... sådan en hvis du slår op... nu har jeg ikke gjort det, men jeg tror, hvis du slår begrebet op på Wiki eller sådan et eller andet, så vil der stå noget med, at det er mænd, som er voldelige, som er kvindefjendske, som er homofobe, og som er stærkt dominerende. Det tror jeg, der består som definition. Ja, det tror jeg også. Ja. Og så kommer det vist nok sådan helt historisk set fra en eller anden forskning, der er koblet op med nogle mænd i fængsler, tror jeg nok. Ja, men det vil jeg ikke... Men igen, disclaimer, alt muligt... jeg er ikke helt 100 på det. Det er fint. Jeg har det meget svært ved begrebet. Fordi hvis man siger toxic masculinity, men man har ikke noget, der hedder toxic femininity, sjovt nok. Det begreb findes ikke. Så har man ligesom, og jeg ser jo begrebet brugt og misbrugt i flæng, til at dunke specielt unge mænd i hovedet med. Toxic maskulin adfærd. Ja. Og hvor dem, der siger det, de ved sgu ikke engang, hvad det betyder. Nej. Og det er så nemt i dag, i den tidsånd, vi har, hvis du som mand udtrykker dig mod kvinder, eller hvis du er i opposition til kvinder, eller så kan du risikere at blive kaldt toxic. Bare fordi du er i opposition. Og det er lidt et problem, er det ikke det? Jamen, det synes jeg, der er enormt problematisk, fordi så bliver folk jo og mænd jo bange for at udtrykke sig. Ja, man bliver også bare usikker. Altså man bliver usikker på, at man træder nogen over fødderne. Man bliver usikker, man bliver tilbageholdende, man lægger låg på sig selv, man tør ikke ytre sig. Og der må man spørge sig, er vi som samfund tjent med det? Det tænker jeg ikke mere. Jeg vil jo gerne kunne snakke med maskulinitet med dig, uden at være nervøs for at snakke om, og det var at være maskulin, fordi det er jo mega naturligt. Ja. Men altså, der er jo ham fyren Andrew Tate, og ham har jeg... har du fulgt ham det? Jeg har fulgt ham i en periode, hvor jeg faktisk var meget usikker på mig selv. Det er ikke nogen, der følger længere som sådan, men jeg kan da huske det, at jeg hørte ham og prøvede at forstå, hvem han er for en fyr. Hvad tænker du om ham? Det budskab, han prøver at fortælle, oplever jeg som, at han ser også mænd blive udsat for noget, at de struggler, som du sagde tidligere i episoden, at de struggler, der er mange mænd, der har det hårdt, der er mange mænd, der også er i tvivl om, hvem de er, og måske ikke får lov til at prøve deres kræfter af, fordi de... Så jeg tror, at Andrew Tate gerne vil derhen, men jeg tror, at den måde, han siger det på, er måske lidt forkert. Okay. Jeg tror, du dyrker mere end mig. Jeg havde en fase. Jeg dyrker ham ikke længere. Jeg vil sige, jeg har set mange videoer med ham, hvor jeg egentlig har siddet og tænkt, det lyder sgu meget fornuftigt. Ja. Det han siger. Det giver sgu meget god mening. Ja. Altså, jeg kan huske, hvor han lavede sådan en afsnit, hvem vil du helst passe på dit spædbarn? 10 mænd? Eller 10 kvinder? Ja. 10 kvinder, for fuck's sake. Det er da no-brainer. Ikke? Ja. Hvem vil du helst reparere din bil? 3 mænd eller 3 kvinder? Ja. Fuck, det er no-brainer. Ja. Og det kan jeg godt se, men det kan godt, så siger man sådan noget, og så bliver det sikkert problematisk at sige sådan noget. For mig er det fuldstændig logisk. Jeg har aldrig hørt ham opfordre til vold, jeg har ikke set ham udøve vold. Jeg er meget i tvivl om det der i Rumænien. Jeg tror, det er fabrikeret. Det tror jeg, det er. Man vil ikke have ham, men jeg ved det ikke. Men det er klart, hvis det viser sig at være sandt, altså, så stopper jeg fuldstændig enhver omtale. Så vil jeg ikke engang omtale ham, så vil jeg slet ikke bruge tid på ham, fordi så er han en bad person. Ja. Men det forbehold må vi jo se, hvad han er for en fætter. Men meget af det, jeg har set, hvor han taler ind i nogle helt traditionelle kønsmønstre, det synes jeg er helt fint. Men det vil vogismen jo angribe, fordi det hele, alt skal jo være lige, og det traditionelle er jo står for skud, og biologi eksisterer ikke, og mange køn, og kvinder med peniser, og mænd med bryster, og alt det her, alt skal jo disruptes og forvirres, sådan så vi går rundt og er frustreret og forvirret. Ikke? Og så kommer der sådan en mand som ham, som taler om traditionelle mønstre. Det er jo klart, at han er jo en fjende mod det her. Præcis. Altså, men det er jo det er i stedet tankevækkende på den positive side, at nogle af de pointer, han kommer med i en video, som du har set, eller jeg har set, så siger han jo bare nogle ting, som er ret simple at forstå som en mand. Altså sådan noget med, hvor vigtigt det er måske
at dyrke sin krop, for eksempel. Altså, fuldstændig, altså, som jeg jo også siger. Ja, altså, som jeg også siger. Mænd har behov for at udvikle sig. Ja. Altså, vi har behov for at bruge os selv. Vi skal bruge os selv. Ja. Og vi må gerne bruge os selv sammen med andre mænd. Ja. Fordi vi bliver ikke mere maskuline af at gå rundt om vores kæreste og vores girlfriend og vores veninder. Nej. Vi skærper vores mentalitet, vi sliber os på andre mænd. Ja. Så det har vi behov for. Det er derfor sådan nogle mandeforer, de er vigtige. De er fede, det er, vi giver muligheden for at vokse som mænd og mærke vores mandighed. Og ja, det er vigtigt at vokse fysisk. Selvfølgelig er det. Det er vigtigt at træne din krop. Ja, det er og hvis du ikke træner, så er du ikke mindre mand. Det skal også lige siges. Nej, det tror jeg ikke, man kan sige, at man er mindre mand, men man kan sige, at man måske fremstår i en mindre mandig sådan udgave af sig selv. Man kan måske fremstå, og måske har det også en betydning på din sundhed, og det har det formentlig højst sandsynligt. Måske har det en betydning på dit testosteronniveau. Ja. Ting, som er med til at gøre dig mandig. Så jeg tror, at træning er vigtig. Altså, jeg har lige været nede for, og det vil jeg gerne dele med en vis stolthed, jeg har lige været nede for at tage mit supartal. Vi har et supartal. Det er et inflammationstal, du har i kroppen. Okay. Og det er en meget, meget præcis indikator for din biologiske alder, og hvor sund du er. Okay. Og Jesper Øjgenol, det er en dansker, der har opfundet den, og den bliver brugt over hele verden, og vi giver den til vores medlemmer i Mænds Masse på dag 1, når de kommer. Jeg skal være med. Og så får de den, når de er færdige efter 6 måneder, og så kan du måle, om de har flyttet sig. Okay. Men jeg har lige fået taget en, og jeg er 55, og min viste, jeg var 48. Og lige da jeg så tallet, så var jeg jo enormt stolt og glad til, ja, jeg er kun 48. Jeg er 55. Nå, på den måde. Men min biologiske alder var kun 48. Jeg havde et inflammationstal på 2,0, og normen for min aldersgruppe er 2,8. Jo lavere, des bedre. Men det sjove er, efter 5 minutter, så kunne jeg allerede mærke, jeg vil endnu længere ned. Ja. Næste gang, når man er halvt under mig, så vil jeg være 45. Ja. Er det ikke sjovt? Så, og det fortæller meget om mænd. Ikke? Det, du kan se, og det, du kan måle, det kan motivere dig og drive dig. Ja. Og det er derfor, at igen, det er vigtigt, at når du udvikler, så skal du gøre det med noget målinger, og du skal gerne gøre det sammen med andre. Ja. Fordi selvudvikling, og det er faktisk et mantra, vi bruger, selvudvikling er, vi siger, selvudvikling er en holdsport. Selvudvikling er en holdsport. Og hvad mener vi? Vi mener, det er ret svært at udvikle sig alene. Det er ret svært at nå ret langt og udrette ret meget på egen hånd. Langt de fleste resultater. Må jeg komme med en der? Ja. Fordi, du må gerne udfordre mig. Fordi at, ja, det er nemmere at gøre ting i en gruppe, men der er også noget fedt af at kunne trække sig fra noget, og så køre det selv på sine egne præmisser. Ja, det er der. Det er du fuldstændig. Problemet er, at det er skidesvært, når de er færreste, der kan og lykkes. Fordi, ja, selvfølgelig. Fordi disciplin er overvurderet. Der er rigtig mange... Disciplin er totalt overvurderet. Der er rigtig mange mænd specielt, som synes, at det lyder fedt at sige, jeg har en høj selvdisciplin. Ja, det synes jeg. Ja, fedt. Er det ikke? Macho endda. Jo, måske jeg synes, endda at sige. Jamen, det er power. Ja. Problemet er, det har du ikke. Jo. Langt de fleste, de har ikke den selvdisciplin, de går og tror, de har. Ja, det er rigtigt nok. Selvdisciplin er jo sådan et paraplybegreb, ikke? Som består af flere underbegreb. Blandt andet den rå viljestyrke. Ja. Og den rå viljestyrke, altså det er jo... nu stiller jeg en skål med chokolade foran dig. Og så kigger du lidt på den. Og så lader du være med at spise den, ikke? Jo. Du ved, helt klart. Ja. Ikke? Altså, og så gør du det igen kl. 10 aften. Slut på dagen, hvor din viljestyrke, den er i bund, og nu sidder du med fødderne op og klår fjernsyn. Så skal du se, hvor længe den skål får lov at stå der. Ja? Ja, det er rigtigt nok. Det er jo rent menneskeligt, det der. Det er rent viljestyrmæssigt. Ja, det er også, at du står kl. 3 om natten inde på museet. Ja. Er det ikke rigtigt? Og din kæreste ligger derhjemme og venter på dig. Ja, jeg har ikke. Og du er ude med gutterne. Ja. Og du har ikke tænkt dig at være en utro. Det har man jo ikke. Man elsker jo sin kæreste. Man har ikke tænkt dig at være utro. Men du står der kl. 3 om natten. Fået lidt bobler, ikke? Fået måske en lille en snit til næsen. Der står 4 22-årige. Ja, så er det jo sværere. Og pæne bier. Ja. Og det er jo også derfor, jeg... hvor langt du kommer på det vilde stykke, ikke? Jo. Men det er lidt derfor, jeg holder mig væk fra alt det der, jo. Så min pointe er, rigtig meget disciplin, det handler om planlægning og tænke sig om. Ja. Lad være med at stå derinde med snitter i næsen og bobler kl. 4 om morgenen. Fordi chancen for, at du havner i fedtfadet, den er altså betragteligt større, fordi
din egenskab til at... Din omtanke er sat ud af spil. Ja. Din hjerne fungerer ikke ordentligt. Du er påvirket, og du står her, og der er noget reciprocity, det kan være. Du ved, hvad ved jeg, det er bare noget skidt, ikke? Og det samme med slik. Altså, hvis ikke du skal sidde og spise chokolade, så lad være med at have det i huset. Ikke? Præcis. Hvis ikke du skal være utro, så lad være med at positionere dig i en position, hvor du risikerer at være det. Præcis. Ikke? Disciplin er overvurderet, og det samme kommer til selvudvikling. Ja. Hvis du gerne vil udvikle det, så positioner dig der, hvor chancen for, at du lykkes er størst, og det er det nu engang, når du har noget accountability. Altså, jeg skal garantere dig for en ting, og det er, at jeg kan flytte dig bedre, når jeg hjælper dig. Vi to kan nå længere sammen med din selvudvikling, end du kan gøre alene. Ja. Lyder det rimeligt? Det er jeg enig i. Og hvis jeg så putter dig ind i en gruppe, hvor du er sammen med 14 andre mænd, og der er 3 andre coaches, tror du, vi kan flytte det? Ja. Meget bedre, end du selv kan. Selvfølgelig. Livet er smerte. Det ved du. Livet er smerte. En god ting, det er at kunne lide, eller bare kunne håndtere smerte så godt som muligt. Kæmpe god ting. Ja. Kæmpe god ting. Og det ser man også i den verden, vi er i nu, med sociale medier, i form af, at alt det dopamin, man får af sociale medier, nyheder omkring Andrew Tate for eksempel, det er jo det stik modsatte. Altså, og så sociale medier, det er jo at være totalt glad hele tiden, og se noget og blive glad. Det er bare en afhængighed af dopamin. Det er afhængighed hele tiden. Ja. Og så er der den anden verden, som er at dyrke nogle ting, der er totalt hårde, men efter du har gennemført det, en god udgave af William, eller en god udgave af Thomas, man er efter det. Der er to forskellige verdener. Ja. Så hvilken en skal man fodre, ikke? Ja. Hvilken en skal du fodre? Ikke? Det er klart. Hvilken ud fodre, ikke? Men det handler også om forståelse af, at livet er smertefyldt. Der er ikke liv uden smerte. Nej. Og det er jo lidt problematisk, ikke? Fordi igen, vi lever i en tilværelse, hvor begreber som offermentalitet og blaming-kultur og uansvarlighed fylder alt for meget. Ikke? Hvis det er helt den der tro, at man kan leve livet igennem uden modstand, uden smerte. Det er problematisk, at folk får lov at gå rundt i den illusion ikke? Fordi du kan enten, sådan lidt sat på spidsen, så kan du tage smerten på den korte bane, og så kan du have den langsigtede gevinst resten af livet. Ja. Eller også så kan du tage den kortsigtede gevinst, og så kan du have smerten resten af livet. Mm. Og det er sådan igen lidt firkantet sat op, men det er i virkeligheden den måde, du kan se på smerte. Det er ret fedt. Ikke? Enten så tager du den nu, det vil sige, nu går du ned og træner i gym, og du dropper smøgerne, og du dropper alkohol, og du dropper snitterne til snuden, og du gør alt det her. Ikke? Men tror du, det har en positiv gavnlig effekt på dig på resten af livet? Ja. Eller så vender du den om, og så siger nej, nu drikker jeg mig i hegnet, tager snittertrækker om ugen, knaller i flæng, uden gummiøl, og hvad jeg skal finde på. Alt muligt dårligt. På en kort bane, fordi jeg skal have short-term pleasure, ikke? Præcis. Og så får du long-term pain. Den er god. Ikke? Enten så får du short-term pain og long-term pleasure, eller så får du short-term pleasure og long-term pain. Du må selv vælge, men der er ikke noget liv uden smerte. Valget er dit. Valget er dit, ikke? Hvad hedder det? En ting, der er vigtig, måske lige at vi i tale sætter, det er, at maskulinitet og personlighed to forskellige ting? Eller er det det samme? Fordi... Nej, altså personlighed er jo heldigvis meget mere end bare dit køn. Ja. Og hvorvidt, hvad din balance er imellem maskulinitet og feminitet, og hvor meget testosteron og hvor meget østrogen du har i kroppen. Heldigvis, men det former selvfølgelig og har en bidragende faktor til din personlighed, ligesom din opdragelse har værdigrundlag, uddannelse, det miljø, du er vokset op i, hvordan dine forældre har formet dit første 7 år i dit liv. Alt det her spiller jo ind på din personlighed. Det er vigtigt. Det er meget mere, det er en meget mere kompleks ting. Ja, selvfølgelig. Ja. Og mange mener jo, at man ikke kan ændre sin personlighed, når først den er ligesom skabt. Og det er jeg ikke enig i. Altså, jeg tror, jeg er fuld og fast tro på, at målrettet arbejde med sig selv og ting som ayahuasca og terapeutiske former, den kan være med til at justere din personlighed. Det tror jeg er fuldt og fast på, og det har jeg set igennem et langt liv med det her. Men personlighed og maskulinitet, det er ikke det samme. Maskulinitet er en bidragende faktor til din personlighed blandt mange komponenter. Så hvordan tror du så, det her samfund, vi er i nu, kan være med til at gøre, at der er en bedre forståelse af maskulinitet, så det ikke er så forvirrende, og så, altså at jeg ikke er nervøs, som vi skal snakke om det. Tror du, samfundet kan gøre noget med det her?
Men hvem er samfundet? Det er dig. Det er jo også, det er jo bare mennesker, kan man sige. Det er det, vi sige. så gør her. Ja, altså at snakke om det. Men samfundet, altså man kan også diskutere, hvem er det, der styrer samfundet, ikke? Jeg har jo ikke så meget magt som dem. Nej, det har vi ikke. Men vi skal jo starte et sted. Ja. Og det tror jeg er vigtigt. Og det er også noget af det, vi virkelig gør et stort nummer ud af, når vi coacher mænd. Det er at sige, hør engang, du skal finde lysten, og du skal finde modet, og du skal have redskaberne til at sige det, du mener. Ja. Til at turde stå ved dine holdninger og meninger, og du skal kunne sige det på en fornuftig, assertiv måde, men du skal også have modet til at stå ved, og ikke lade dig vælte over. Fordi hvis ikke vi gør det som mænd, og jeg taler her specifikt til unge mænd, som jeg ofte desværre ser, har det så svært, og er så tromlet af nogle virkelig, virkelig stærkt drevne, ekstremt feministiske tendenser. Ikke? Altså, prøv at høre igen. Ekstrem feminisme, hør, jeg siger det, jeg siger ikke feminisme. Jeg kan godt lide feminisme. Feminisme er godt. Feminisme er godt. Ja. Ekstrem feministe, det er ikke godt. Nej. Det er ligesom toxic maskulinitet. Ja, altså, det er yderpolen, som af en eller anden grund får alt for meget spalteplads og fylder alt for meget, og får lov nogle gange at give mænd indtryk af, at det er det, kvinder mener. Men når du så taler med de fleste kvinder, så kan de slet ikke genkende sig selv i det der ekstreme billede. Så siger det er slet ikke mig. Og det skal man også passe på, at man ikke dømmer kvinder over en kamp, ligesom der er en tendens til at dømme mænd over en kamp. Det skal man være meget opmærksom på. Ja, det er godt, du siger det. Rigtig mange af de kvinder, som vi omgås og ser, og som er en del af, hvad skal vi sige, omdrejningspunkt omkring mænds marse, men de deler slet ikke de der ekstreme synspunkter, ekstrem vogisme og ekstrem feminisme. Så det skal man også lige huske på. Jamen, det er godt, du siger det. Ja, fordi at jeg tror også, det er vigtigt, at vi begynder at finde ud af, hvad man kan bruge den her episode til. Okay. Altså, og der tror jeg også, det er fedt, at vi begynder at snakke om det der med måske, at der er toxic masculinity, og så er der ekstrem feminisme. Det får vi sikkert tæsk for at sige. Men de to ting findes ikke, og hvis det findes, så skal det væk, fordi vi skal måske bare... Kan man ikke bare sige, at der findes toxic mennesker? Jo. Og nogle af dem er mænd. Ja. Og nogle af dem er kvinder. Det er godt, ja. Er det ikke bare det? Jo. Og der er jo masser af åndssvage mænd. Der er masser af fuldstændig åndsbollede mænd derude, som laver vold, og som er fuldstændig åndssvage. Ja. Og der er også alle mulige åndssvage kvinder, som udøver vold, psykisk vold, bagtaleri, alt muligt, ikke? Slandering, alt muligt andet lort. Sikkert også for fysisk vold. Ikke? Men det tør vi ikke at gå ind i. Nej. Men så der er toxic mennesker. Jeg synes, det er farligt at bruge begrebet toxic masculinity, fordi folk ved ikke helt nødvendigvis, hvad det betyder, og hvor til, og hvor er grænsen, og så bruges det i flæng, og så bliver det også brugt forkert, og så bliver det brugt til at dunke unge mænd i hovedet, som ikke er klædt på til at kunne sige fra, fordi de er unge, og fordi de er vokset op i et skolesystem, som er præget af venstreorienterede kvinder, fordi det er dem, der ligesom styrer alt lige fra vuggestuen til op igennem børnehavesystemet til folkeskolen, og også på de videregående uddannelser. Det er præget af kvinder med en stærk venstre drejning. Det skal vi også altid huske på, det filter. Det er dem, der påvirker vores børn. Ja. Det er dem, der påvirker vores børn. Så der er ikke noget galt. Det tør jeg godt at sige. Det skal jeg nok få puklen for. Men jeg synes, det er vigtigt, at der er et modspil til unge mennesker. Godt. Ja. Nogen, der kan fortælle dem, men der er også det her. Ja. Også det her. Noget, som jeg i hvert fald synes, at måske bare maskulinitet skal blive mere til, eller at der skal være en fli af det, det er det der med at kunne snakke om følelser. Eller, du ved, at være åben. Jeg går meget inden for det der med også, når jeg for eksempel snakker med en kammerat over telefonen, eller man har været sammen med ham, så siger man det til ham, jeg elsker dig, hvis jeg elsker ham. Fedt. Wow, stærkt. Og det er svært. Pissesvært. Det er pissesvært at sige til en mand. Altså, du siger det bare som det er. Det er sådan, jeg oplever det at sige til en anden mand, som også har muskler, og så sige, jeg elsker dig som en ven, det har været fantastisk at være sammen med dig i dag. At du ved, altså, kan du genkende det? Gør du det selv? Altså, prøv måske bevidst at sige det mere. Ja. Godt. Og jeg synes også, det er svært. Ja, det er svært. Men jeg øver mig. Hvorfor tror du, det er svært? Det er fordi, det er associeret med noget svaghed, og noget feminin adfærd, og noget femininitet og noget. Og jeg synes, det er en kæmpe gave at kunne udtrykke sin kærlighed til en anden mand. På det, testosteron. Ja. Det er jo noget, der falder
Ja, det gør igennem årene. Ja, det gør det. Jeg har rigtig meget lige nu. Tillykke med det. Hvad er dit tal? Det ved jeg ikke, men jeg er jo 22 år, så jeg har meget. Ja, men nu sidder du og antager. Jamen har jeg ikke det som 22-årig? Det kan du ikke tage for givet. Jeg kan fortælle dig. Jeg har meget skæg og hår på maven, og er det ikke tegn på... Det kan du ikke tage for givet. Okay. Nej, men jeg vil anbefale dig at gå op og tage en test, hvis du vil gerne vide det. Men det, jeg kan sige til dig, det er, og det er ikke en god nyhed, hvis man sidder ude og lytter med, nu man er en ung mand, at det testosteronniveau, man har som en 25-årig mand nu i dag, det svarer til det testosteronniveau, en 50-årig mand havde for 30 år siden. Den kan du lige sidde og tykle på. Forstod du, hvad jeg sagde? Ja, det er jo vildt. Mænd får der er et faldende testosteronniveau hos mænd. Altså, jeg havde mere testosteron, da jeg var på din alder, end du har. Ja. Og formentlig nogensinde får. Ja. Hvad hedder det? Vi skal til at slutte af. Skal vi det? Det skal vi. Tiden er fløjet. Tiden er fløjet. Ja. Det har været en god samtale. Ja, det synes jeg. Jeg vil egentlig gerne prøve at danne et resultat i form af, ud fra vores samtale, vi kan begge to komme med vores bud. Men hvad føler du, man kan få ud af sådan en samtale her? Hvad kan man lære af vores dialog, vi har haft? Jamen altså, jeg vil sige, for mænd håber jeg, at sådan en samtale som den her kan bidrage med lidt inspiration, og måske med et skub i en retning af at tage mere ansvar. Ja. Og forstå, at det er en af de vigtigste mandlige dyder, det er at være forsædet, ikke? Altså sidde ved rattet i dit eget liv, og proaktivt stikke din retning ud, gøre noget. Hvis ikke du er tilfreds, ikke? Hvis ikke du er tilfreds der, hvor du er, så gør noget. Ja. Og det er en mandlig dyd. Det er det, mænd skal gøre. De skal tage handling. De skal flytte sig. De skal udvikle sig mentalt, spirituelt, fysisk, på alle plan. Det er den måde, mænd de flytter sig og bliver bedre versioner af sig selv og får lagt depression bag sig og kommer ud af ensomheden. Det er ved at tage handling og gøre noget. Ja, også at tale om tingene, men ikke kun at sidde og tale om tingene. For jo, hvis du kun sidder og taler om tingene og ruminerer, som er et begreb, jamen så begynder problemer lige pludselig at vokse. Jo mere du taler om, jo mere du fokuserer på dem, jo mere fylder det. Giver det mening? Giver mening. Ja, så det er fint nok, men man skal også passe på, at man ikke tager sig selv ud i en værre situation. Så det er vigtigt som mand at tage handling. Og det her, det er særdeleshed vigtigt for mænd. Der er mænd og kvinder lidt anderledes. Ja. Kvinder er bedre til at tale om tingene. Ja. Det er de bedre til. Det har de altid gjort. Det er også derfor, at kvinder ofte ikke havner så langt nede i suppedasen som os mænd. Fordi de har altid været bedre til at tale med kvinderne. Ikke? Med deres veninder. Ja. Jeg vil dog sige også, at den her samtale, at jeg får også en fornemmelse af, at maskulinitet kommer til at udvikle sig i form af, at det er også en prioritering måske at gå op i den spirituelle side. Absolut. Snakke om følelser, eller sige til sin far, jeg elsker ham. Ja. Altså, du ved, så det er to af begge verdener. Tag noget ansvar, men vær åben for, at der også er forandring. Spiritualitet er i min optik en meget mandig færdighed eller egenskab. Meget menneskelig egenskab. Ja, menneskelig. Men altså, mænd har altid, prøv at tænke over det, mænd har altid haft behovet for at tro på noget større, og være drevet af det. Altså sådan i form af stoicismen og sådan Gud og Gud og religion og hvad man troede og ting og sager, ikke? Ja. Så men det behøver, altså, uanset om du er mand eller kvinde, så synes jeg, det er vigtigt at arbejde med sit spirituelle lederskab. Og forstå, hvordan man rent faktisk ved struktureret arbejde kan øge sin spirituelle frekvens, kan øge din law of attraction. Det er jo noget af det, vi også arbejder med, ikke bare mænd, det gør jeg også med kvinder. Og det er et meget, meget interessant område at forstå, at du som menneske kan gøre nogle discipliner, kan tage noget adfærd på dig, som gør, at spændingen i dine celler bliver større, og dermed får du en større energi, derfor får du en større masse, dermed tiltrækker du ting til dig, dermed får du en større law of attraction. Det er et meget, meget interessant område, og det arbejder vi også med. Jeg er helt enig. Loven om tiltrækning er også noget, jeg virkelig godt kan lide at lege med, og oplever, at det også fungerer. Ja, det gør det. Man må bare ikke glemme, at det står ikke alene. Der er altid en handling koblet på. Ja, man kan ikke tænke sig frem til noget. Nej, og det er der, nogen går galt i byen. De tænker, hvis bare jeg laver positive affirmations, hvis bare jeg laver taknemmelighedsøvelser, hvis jeg bare tænker positivt nok, så kommer det. Så vågner jeg op om morgenen, og så ligger Heidi Klum der, ikke? Sådan fungerer det ikke. Nej, sådan gør det ikke. Nej. Det gør det ikke. Nej. Det har været skønt at snakke med dig, Thomas. Uafhængigt af den her samtale, måske mere sådan Thomas Rix som menneske, er der en værdi, et citat, en talemåde,
som du måske har levet efter, eller som betyder noget, som du vil kunne dele med lytterne i dag? Mange. Kom med 1, 2, nej. Men den ene har jeg delt med dig, det er den der med smerten. Smerte? Og den synes jeg er så afgørende vigtigt at forstå. Livet leves i smerte. Du kan bare selv vælge, hvordan du vil have den, om du vil have den kortsigtet eller den langsigtet. En anden, jeg synes er vigtig, og som også, jeg arbejder også rigtig meget med kommunikation og træner rigtig mange ledere og iværksættere og ministre og alle mulige andre i at stå på scenen og få deres budskaber formidlet, det er, at vi taler meget om ytringsfrihed, ikke? Ja. Som i øvrigt er voldsomt under pres. Det har vi i Danmark. Det ved jeg ikke, om vi har ytringsfrihed. Men vi har i hvert fald... Vi har i hvert fald en debat, ja. Men det er klart, at sådan noget som voguisme og political correctness og sådan nogle ting, og cancelling, ikke? Og alt, hvad vi har set på sociale medier, hvor du får lukket din konto ned, hvis du siger noget, der er imod vacciner eller andet. Ikke? Præcis. Altså, det er jo pres på politiske, eller undskyld, på ytringsfriheden. Ikke? Ja. Så jeg har et mantra, som jeg gør meget ud af, og som jeg siger, også i særdeleshed til mænd, og det jeg siger, hør her engang, du har ikke ytringsfrihed, du har ytringspligt. Hvis ikke du forpligter dig til at ytre det, du mener, og det, du står for, og dine værdier, og dine holdninger, og hvad du vil, så en dag, så har du ikke længere ytringsfrihed. Wow. Hvis ikke vi bruger vores ytring, så har vi den ikke en dag længere. Vi kan ikke tage den for givet, og det ser vi jo derude nu. Ja. Den er under pres. Det gør man. Man skal huske at sige fra. Man skal huske at gøre sådan noget som det her. Ja. Selvom vi måske støder nogen. Ja. Ikke? Så der sidder nogen og føler sig stødt. Hvad er vigtigst? Sandheden? Eller at der er nogen, der sidder og føler sig stødt? Jeg synes, sandheden er vigtigst. Tak, Thomas. Tak. Tusind tak, fordi du lyttede til den her episode af Generationsbroen. Hvis du kunne lide, hvad du hørte, så fortæl det gerne til andre. Du kan følge mig på Instagram eller gå ind på williamthiel.dk. Din støtte hjælper os med at fortsætte samtalerne og bygge en bro mellem generationerne. Vi ses.